Glædelig jul! Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I ved jo allerede godt, hvad vi skal lave, men ved du hvad? Vi laver lige en lille reveal alligevel. Ja, I ved det jo godt. I dag skal jeg lave et kæmpe stort honningkagehjerte. Se nu der. Der er også noget chokoladeovertræk her. Så er der et glansbillede, og så er der jo selvfølgelig honningkagehjertet under. Et honningkagehjerte er jo faktisk ret stort i forvejen. Vi skal lave det dobbelt så stort, 3 gange så stort, 4 gange så stort. Altså det skal være kæmpe, det skal fylde hele skærmen. Og det tror jeg faktisk også er muligt. Skal vi lige prøve at smage? Okay. Det her, det er et af de bedre. Et godt stykke mørk chokolade henover. Det knaser lige lidt. Selve honningkagedejen er rigtig, rigtig lækker. Ja. Nu skal jeg stoppe med at spise. Det er lækkert, det her. Hvor er min mobil? Så da jeg var i gang med research, så fandt jeg ud af, at honningkagehjerte, det er ikke bare lige at lave. Lav fordejen op til et måned inden brug. Et måned? Og jeg læser jo først opskriften få dage inden, bare lige for at forberede de ting, jeg skal have købt ind osv. Ja, de vil gerne have, at man starter med at lave sin fordej i november. Og man kan ikke købe nogen fordej derude. Det har jeg undersøgt. Så jeg lavede min i forgårs. Så jeg håber virkelig, at det kommer til at virke alligevel. Men ja, lad os lige spole tilbage til i forgårs, så I kan se, hvordan jeg lavede fordejen. Først skal vi bruge 1600 gram hvedemel. Og bagefter 1600 gram honning. Det kommer til at tage lang tid, det her. Tag låget af eller noget. Meget bedre. Spændende at se, om det kan blive brugt rundt, det her. Nå, måske jeg puttet lidt for meget i. Jeg har puttet alt for meget i. Jeg havde en lille smule problemer med dejen undervejs, så jeg blev nødt til at dele den op i to, og så ælte den hver for sig. Er du klar? Nu kommer jeg. Hold op. Det her, det er bare en god... Åh, oh, hey! Så flere hundrede sult ved. Se her så. Så skal den bare sove der. Det er julehjertets hemmelighed. Jeg vidste jo ligesom ikke, at den skulle være der et måned, så den kommer kun til at være der 2 dage. Ups! Lad os håbe, at den stadig bliver god. Nå, tilbage til fremtids-Rebecca. Velkommen tilbage. Ja, det var som sagt lidt svært at lave fordejen end jeg troede. Eller i hvert fald, når man skal lave så store mængder. Vi skal jo så videre med at lave det her honningkagehjerte. Her har vi så... Hold da op! Den kæmpe fordej. Okay, så vi skal bruge en hel masse forskelligt her. Vi skal bruge hjortetaksalt, potaske, aner ikke hvad det er, nelliker, allehånde, dødt ingefær, kanel, kaj. Ej, vi skal ikke bruge kaj. For resten så bruger jeg Frederik Værns opskrift. Først skal vi starte med at rive den her fordej. Jeg tænker, at vi lige prøver med et lille stykke af gang her. Det kan man jo ikke! Det er nok derfor, det skulle have stået et måned, så det ville blive rigtig hårdt. Hvad gør vi så? Vi skærer det. Ej, men det bliver jo bare en dej igen. Altså sådan, hvad skal der ske? Vi deler lige den her dej op i to. Så halvdelen er cirka 1300. Og så skal det bare røres rundt. Sådan der. Så skal vi bruge 4 spiskefulde vand. 20 gram potaske. Så skal vi bruge 10 gram kanel, 10 gram nelliker, 10 gram stødt ingefær og 10 gram allehånde. Og så skal det bare i røremaskinen i 8 minutter. Så skal ovnen tændes på 175 grader. Jeg synes, en badepande honningkagehjerte, det bliver for lille. Så vi laver det ene halve julehjerte her. Så nu skal vi jo egentlig bare have formet det som et halvt julehjerte. Ej, det er meget tungt. Kom så ud, dej! Om det er rigtigt eller forkert indtil videre, ingen anelse. Jeg synes, det begynder med at ligne et halvt hjerte nu. Skal vi lave del 2? Dejen, væsken, gule stads og krydderierne. Shit. Wow! Den skete der. Hvordan er det muligt? Ej, noget af min glasskål er gået i stykker. Hvad skal jeg så gøre med den her dej? Hvis jeg bare prøver at holde fast på den her i 8 minutter, så tror jeg måske, det kan lykkes.
Ej, det bliver hårdt. Åh, så er den færdig. Ej, jeg har helt ondt i skulderen nu. Wow, hold da op. Det er godt nok hævet op. Ej, hvor er den flot. Ej, hvor er den flot. Okay, så skal den formes. Den her side kommer jo også til at hæve op, så jeg håber, den kommer til at hæve lige så meget op. Så her er den anden side af mit honningkagehjerte. Lad os få den ind i ovnen. 10 minutter giver vi den. 10 minutter tæller ned. Godt. Jeg tænker lige at prøve at ringe til Elgiganten, hvor jeg købte mit KitchenAid, og høre, om der er noget garanti på eller andet. Du snakker med Mick. Så mens den var i gang med at røre rundt, så knækkede noget af bunden af, så nu kan jeg ikke bruge det mere. Så jeg vil egentlig bare høre, om der var noget garanti. Reklamationsretten, den er udløbet. Nå, den havde kun en garanti på 2 år, og jeg købte den i 2019, så ja, den er udløbet. Så jeg må desværre købe en ny. Jeg tænker, at vi køber en endnu større den her gang, fordi så kan vi lave ekstra store ting. Så nu skal begge honningkagehjerter bare køle af, og så når de er kolde, så skal jeg tage en karklud, gøre den sådan fugtig, og så skal de ligge henover i 3 dage. Jeg overvejede lidt, mens de stadig er lidt bløde, og skærer kanten af her og her, fordi så når jeg samler den, så er den lidt mere sådan samlet. Undskyld, honningkagehjerte! Nå, det ser meget fint ud. Skal vi lige taste-teste det lille stykke her? Jo. Smager lidt af honningkage. Det vil jeg sige. Det er spændende at se, hvad 3 dage kommer til at gøre. Så skal vi bare gøre den her fugtig. Og så skal de bare hygge sig i 3 dage. Så er det gået 3 dage. Wow. Så den ene er jo lidt større end det andet, og det kan godt gå hen og blive lidt et problem. Nu skal vi bare overtro det her honningkagehjerte med en masse chokolade, og så håber jeg, at man ikke kommer til at kunne se, at den er lavet i 2 dele. Vi skal bruge en masse chokolade. Så her har jeg et normalt honningkagehjerte, så jeg tænker, at jeg lige vil prøve at skære formen lidt mere. Ej, det er et stort stykke, der skal af. Nå, tror jeg faktisk, vi er lige ved at være der. Åh, hvor typisk er det ikke lige, at jeg glemmer at tænde på kameraet, når jeg skal til at overtrække honningkagehjertet. Nå, nu kan I se det, når det er sådan næsten overtrukket. Ej, hvor ærgerligt. Det er så dumt. Men det er sådan noget, der kan ske. Pyt med det. Videre. Et originalt julehjerte har selvfølgelig også et glansbillede. Og det har jeg altså ikke glemt. Jeg ved godt, det ikke er glansbillede, men det er bare papir. Men jeg tænker, det er bedre end ingenting. Spørgsmålet er, om jeg skal putte det på nu. Ej, vi kan lige så godt komme det på nu. Og så skal det egentlig bare størkne. Måske jeg skulle have ventet med at lægge den ned. Nu bliver han sådan en lille smule mørk. Jeg tænker lige, at vi fjerner ham igen. Undskyld, julemanden. Det er godt, at jeg printede 2 ud, så nu klipper vi lige nummer 2, og så venter vi til det her, det er næsten størken. Honningkagehjertet er alt for stort til, at det kan være i køleskabet, så derfor tænker jeg, ved du hvad, vi stiller det udenfor. Der er alligevel minusgrader lige nu, så der kommer chokoladen til at størke meget hurtigere. Jeg har lige smeltet en lille smule mere chokolade her, så jeg lige kan klistre fast. Vi er nået til vejs ende. Honningkagehjertet er færdigt. Så nu skal vi se resultatet. Her har vi jo den lille. Den mangler lige en lille smule mere spids her, synes jeg, for den er helt perfekt. Men ellers er jeg ret godt tilfreds. Okay. Kan I se det? Jeg prøver lidt at sådan holde det op for jer. Jeg sagde, at det ville fylde hele skærmen, og det synes jeg altså også, det gør. Åh, hvor er lige hvor stort det er! Okay, hvad sker der? Det smager jo sygt godt! Det havde jeg ikke forventet. Helt ærligt, det havde jeg ikke forventet. Okay, det gør sindssygt meget, når chokoladen kommer på. Så smager det virkelig af honningkagehjerte. Smagen, den er der. 100%. I den her omgang tænker jeg, at jeg vil vurdere mig selv på smag og på udseende. Så smag, der giver jeg den 4 ud af 5 stjerner. Jeg synes, den smagte sygt godt. Og udseendsmæssigt 3 ud af 5. Den kunne godt have haft lidt mere den der hjerteform. Det var lidt ærgerligt, at jeg blev til at skulle skære i den, og den ene side ikke hævede op lige så meget. Og selvfølgelig også godt, at chokoladen den kunne have været lidt mere sådan smooth. Men overordnet, så synes jeg faktisk, at jeg har gjort det virkelig godt. Vi bliver selvfølgelig også nødt til lige at smage det
det almindelige honningkagehjerte igen. Ærligt, så synes jeg faktisk, at mit honningkagehjerte smager meget bedre. På den måde smager det her en lille smule støde. Farven er meget det samme, synes jeg. Men ellers så er min dobbelt så tyk. Så er Victor kommet her. Hold da. Hvorfor? Du kan næsten smage den her til sammenligning bagefter. Den smager faktisk vold godt, er det ikke rigtigt? Det er frød. Det er det bedste håndkage, jeg har nogensinde smagt. Ej, yes! High five! Det kunne så være en fuld plade, kan man sige. Det var alt for den her video. Jeg håber, du synes, den var rigtig god. Husk at like og subscribe, hvis du ikke allerede gør det. Og ellers så ses vi igen i min næste video. Hej! Mwah! Jeg har en masse chokolade rundt munden. Lækkert.